Når man samler masker op i en kant, der er skrå, og det kan enten være i en B-udskæring eller i et sjal. Når jeg så samler masker op, så samler jeg en maske op for hver strikket pind eller omgang. Så som her, hvor jeg har strikket knudekant i min side, så er det sådan, at en knude i en knudekant svarer til 2 strikkede pinde. Så det vil sige, for hver knude her skal jeg samle 2 masker op. Så her sætter jeg min tråd til, og hernede i spidsen, så kan man faktisk godt se, at omkring en knude er der faktisk 2 huller. Hvis I ser her, jeg prøver lige at trække dem ud, så kan I se, at jeg har et hul her på højre side af knuden, og et hul her på venstre side af knuden. Så det vil sige, at nu skal jeg samle op på begge sider af knuden. Det var i højre side, og så tager jeg venstre side. Næste knude. 1 og 2. Og næste knude. 1 og 2. Og næste knude. Den første. Og den anden. Et hul. Og 2. Hvis I ser her, så vil jeg også kunne se, at maskerne sidder tætte. Men det bliver det nødt til at gøre, når man strikker sådan en skråkant, fordi den har brug for mere plads, når man strikker en skråkant. Og samtidig, fordi jeg har gjort det på den anden side af knuden, så får jeg så min nummer 2 strikkede maske til at ligge så fint langs mine opsamlede masker. Og grunden til min nummer 2 maske ligger sådan, det er fordi, hvis I ser her, så når jeg har lavet udtagninger, så har jeg lavet dem 2 masker inde. Det er derfor, jeg får min fine maske til at ligge på den her måde. Og det er egentlig en god løsning, enten om det er indtagninger eller udtagninger, at lave dem 2 masker inde.